Så i 87, så kom der en drama, hvor man tager i Danmarks Radio, i TV. Og det var så Carl August Johansson, der blev lavet en dokumentar, hvor Poul Hagen spillede ham. Og der fandt jeg så med, at det var min farmors. Han var kunstmaler, han var kunsthåndværker, han snittede træ, og han kunne lave dukker af rugbrød og alle mulige andre ting. Og så kunne han lave nøgler til at bruge ud af fængslet. Da han så møder Lone igen, hendes mand er i mellemtid død, så forelsker de sig igen og aftaler at gifte sig. Og han har jo arbejdet i den her café, men får så tilbudt at arbejde for Cirkus Schmidt, som er sådan en omrejsende cirkus, hvor han skal være udbryderkonge. Og jeg ved ikke, om det er brugt af ham, men i hvert fald ikke, så går det her Cirkus Schmidt ned over hjem. Og så kommer han tilbage på biblioteket, og han bliver gift med Lone. Og så bliver han taget til fange, fordi han en aften skulle på værtshus, men det var lukket. Men han gik ind alligevel.